Hej, Løjse, folks. Velkommen til Mr. Fortings YouTube-kanal. Ja, og Briens. Ja, også Briens. Det er mig, som er der, Mr. Fortings. Hvem fanden er det? Hvad? Hørte du det der? Ja. Og det lød ikke som dig. Det var ikke dig, der sagde det. Det var ikke mig. Nej, det var ikke dig, det kunne jeg godt høre. Og det var heller ikke mig, for jeg kan ikke snakke så dybt. Altså, jeg har ikke noget mad overhovedet, så jeg kan ikke rigtig løbe, men hvor kom stemmen fra, Molle? Åh, for spawner, tror jeg. Kukuk! Oh god. Oh my god, hvad? Fanden for mig. Det er mig, som er der her. Det er heroverfra, ja, det er rigtigt. Hvad fanden er det for noget? Stik mig din snap, og giv mig dit nummer, så kan det være, jeg skriver til dig. Det lyder altså som ham der... Det lyder ligesom Christian. Ja, ham der, ja. Hvorfor blev du bag, Brun? Jeg løb over mod spawn. Nå, du ved godt, hvor spawn er, fedt. Ja, vi gik her sgu da for et par dage siden, Molle. Jeg kan sgu ikke huske det. Retard og bint. Var ikke den her vej? Åh, det var her vej, så vidt jeg husker. Og jeg skal lige slagte et får. Ja, selvfølgelig. Hvad er det for et sted? Streamerkongen, han er landet helt ærligt. Streamerkongen? Der er jo ingenting her. Christian, han er streamerkongen. Det er rigtigt, ja. Så er det ham. Hvor fanden er han? Christian! Christian! Ja, du hører os! Christian! Ja, vi sidder og snakker på Skype for helvede. Nå! Nej, vi kan høre, at din stemme bliver båret af vinden herovre fra. Er vind her også? Ja, det kan jeg også. Nej. Ej, jeg kan slet ikke finde ham! Det kan jeg heller ikke. Hvor fanden er spawnen? Er det ikke lige her? Jeg troede, det var lige hernede, men det er det bare slet ikke. Okay, så er vi nødt til lige at bryde reglerne i en anelse af TV'er, tror jeg. Er vi ikke det? Nå, det har jeg ikke. Det har jeg ikke access to, så jeg kan slet ikke snyde. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der kan snyde. TV-guen. Det bliver han. Sådan. Wow, hvad skal der ske? Hvorfor har du ikke noget tøj på, unge mand? Det er fordi, jeg er jo lige faldet ind i den her verden. Men jeg mangler alt. Kom med denne vej, min ven. Jeg løber med dig. Ja, men jeg kan ikke selv løbe, så det er fint. Så løber jeg fra dig. Ja, løber jeg fra dig. Vej, så kan du finde Molle. Men jeg har jo set videoerne, så jeg ved jo godt, hvor I bor. Jamen, hvad for en vej er spawn så? Og det ved jeg ikke. Den vej, tror jeg. Men det troede jeg jo også. Molle, du løber derovre. Kom herover. Jamen, jeg skal... Hvad? Jeg kan jo ikke finde Molle, hvis når han løber derovre. Hvor er I henne? Bag ved dig. Jeg går lige herop, så. Molland, du var... Kig nu herover. Der! Wow, fuck, du nøgen, mand. Nej, jeg har underbukser på, og I skal ikke kigge på det, når jeg ikke har nogen bukser. Hvor er du henne, Christian? Det er værd. Hvor er du henne, Christian? Jeg gider ikke. Hvor er den henne? Jeg siger det ikke. Kom væk! Kom væk! Men kom, kig på mig, når jeg ikke har nogen bukser på. Jeg kan se på dine nipples, at du er lidt, du fryser fuck, lidt. Han er så ulækker, ham der. Han kigger på mig, når jeg er nøgen. Ja, du kan da bare lade være med at løbe foran mig, for helvede. Christian. Jeg gør det ikke. Lad være! Oh, du skal ikke komme ned i vandet med de små hvide underbukser. Nej, det er... Jeg kunne komme med en lille sjov reference, men jeg vælger at lade være. Ja, lad lige være med det. Er det søndag i dag? Nej, det var det ikke. Søndag. Jeg tager lige noget sand her, men prøv at se, vi er i gang med at, sådan indrette os herovre, hvis du har lyst. Er det en god idé? Jeg kan lige hjælpe med at grave noget sand her. Jeg vil gerne bygge dig et lille hus, hvis du har lyst til det, eller et eller andet. Eller tag et af de huse, der laver om. Det står der helt frit for, at du må jo sådan set gøre, hvad du har lyst til herinde. Fedt. Så hvis du har lyst til at streame herinde, så må du det. Hvis du har lyst til at lave videoer herinde, så må du det. Hvis du har lyst til at lade være, så må du også gerne det. Og du må også gerne bare spille herinde, hvis du keder dig og ikke lige ved, hvad du skal lave. Så der er fri tøjler. Og det er jeg fandme glad for. Det kan jeg godt. Det synes jeg er mega nice. Det er vi glade for, at du synes, Christian. Er jeg den første gæst herinde? Du er den første gæst. Det er du faktisk. Du er den allerførste. Ej, det er en ære. Jamen, det er jo streamerkongen, så selvfølgelig. Naturligvis. Jamen, så skal streamerkongen selvfølgelig også streame herinde. Okay. I sit streamerslot. Ja. Som jeg går i gang med at bygge nu. Et streamerslot? Ja. Det var en god idé. Ja, det er faktisk mere bare et slot. Et sandslot, eller? Ja, ja, præcis. Super. Jamen, sagen er den nemlig, at lige nu, der er vi sådan set bare i gang med at lave sådan et slags startområde. Det kan være, at vi sådan kan prøve at høre Freak, om ikke vi kan flytte spawn til, at det bliver herover omkring. Fordi nu, hvor vi har fucket op og ikke kan finde spawn længere, så kunne det måske være meget godt. Det kunne i hvert fald være nemmere at få nye med, kan man sige. Ja, det er det, jeg tænker. så det kunne måske være plans nede i fremadrettet.
Men ellers så har vi ikke rigtig, så er der ikke rigtig så meget sådan på beding. Hvad er det, det hedder? Det tror jeg. Det skal man ikke kæmpe sig af. På beding? Hvad hedder det? Har du lige fældet nogle træer her? Ja, jeg har så. Og så er dit hus, det her? Det skal det blive. Når det engang er færdigt. Det ser virkelig lækkert ud. Tusind tak, Christian. Det er jeg glad for, at du synes. Har du rykket det her ned? Jeg er gang med at rive det tårn her ned, ja. Det er, jeg skal sgu da huske lige at få noget af det, så jeg kan bevæge mig lidt hurtigere. Har I tømt alle tårnene her på egen? Ja, men der er noget længere ude. Jeg ved ikke, om det respawner, de ting. Nej, det kunne selvfølgelig godt være, det gør det. Skal jeg lige tjekke det? Ja, det må du gerne, Christian. Så løber jeg. Så løb, Christian. Hvor er det altså spændende. Hvor vi altså glæder os. Og han løb, og han løb, og han løb. For løbe var noget af det, Christian var allermest glad for. Ja, det kan man godt se. I hvert fald i Minecraft. Ikke så meget i virkeligheden. Hvad med DayZ? Og parkour skills. Hvad skal der ske, for jeg er bare god til det? Du vil også god til at løbe i DayZ, tænker jeg lidt. Ja, det er mega. Det må man sige. Eller, der TP'er jeg bare rundt. Men du er den abuser ikke. Nej, det kan jeg aldrig finde på. Jamen, det er virkelig nogle af de ting, hvor man bare skal prøve at slappe lidt af oven i hovedet. Altså, hvis man har en DayZ-server, og man ejer den, så er der ikke noget, der hedder abuse. Det er rigtigt. Altså, jo, hvis jeg mener, at min anden admin gør noget, han ikke må. Ja, så abuser han. Så abuser han, men jeg kan jo ikke abuse. Nej, det er jo din server. For det er mig, der bestemmer, hvad reglerne er. Ja. Nå, men der var ikke noget af den kiste deroppe, så det var bare lud og pis. Hvad? Må man sige det? Ja, ja. På min kanal må man sige alt. Jeg har ytringsfrihed på min kanal. Molle, han er sådan lidt med diktator. Jeg er nazi. Så det må man godt sige, men man må ikke sige lud og pis. Nej, det må du sgu ikke. Altså, så det vil sige, at man må gerne sige noget, der slog hvor mange jøder ihjel. Cirka 6 millioner. Men man må ikke sige noget, som problemet. En prostitueret gør mere end én gang hver dag. Oh my god. Nå, jamen, jeg spørger bare. Altså, jeg skal bare vide, hvordan det foregår her i kommunen, for jeg lige kan være med. I kommunen? Ja. Architekskommunen. Architekskommunen? Hvad? Eller hedder det Architeks? Ja, det er jo sådan et pun. Hvor kommer tekster ind i det? Jamen, det ved jeg ikke. Skal det være med? Altså, hvordan kunne det være med, for eksempel? Kan du prøve at hjælpe os lidt her, Christian? Vi er ret nye til det her. nej. Jeg tror, her skal der være mit slot. Har du fundet et sted? Ja, jeg tror, det skal være her. Her er flot til slot. Hvad hedder det? Jamen, det er sgu da meget fedt. Det er så fedt nok. Men hvad, altså, så der kommer folk herind, som gerne laver noget med YouTube. Ja, og stream. Altså rigtige mennesker, altså sådan nogle spændende mennesker, ikke sådan nogle almindelige ulækre mennesker, vel? Nej, men altså, det kommer at definere almindelige mennesker. Jamen, sådan nogle, som for eksempel skriver kommentarer på jeres videoer, det er sådan nogle ulækre, jamen, almindelige mennesker. Altså, jeg ved, at rigtig, rigtig mange af dem, som der skriver kommentarer på vores videoer, de faktisk også selv laver videoer. Ej, det er sgu lidt ulækkert. Det er rigtigt. Har I almindelige mennesker til at kommentere jeres ting? Ja. Jeg ved ikke, om du vil fortælle det, der skete her, efter vi smed vores første video op, Brian. Hvor der er Der er sket mange ting. Hvor der var en, der ligesom kontaktede dig. Nå, ja, det er rigtigt. Da vi smed den første video op, der var der så en, der brød Brians regel nummer 1. Og jeg ved ikke, Christian, ved du, hvad min regel nummer 1 er? Altså, jeg kan næsten gætte det, fordi nu fortæller jeg lige noget helt vildt behind the scenes om Brian og Molles fantastisk spændende liv. Og det er, at I kan rigtig godt lide Skype. Det kan vi. Og I er tit med ind i nogle Skype-samtaler. Det er vi. Og der er jeg også nogle, altså hvis jeg er heldig, får lov til at være med. Nå ja, det er rigtigt. Jeg havde glemt det, jeg havde set det. Og når jeg så, jeg gider ikke sådan at sidde og hænge der i 12 timer om dagen, som I gør. Wow. det er jo ikke løgn. Så jeg er det sgu da. Og siger farvel, ikke? Og så slukker. Nej, det er sgu sjældent. Nå, men jeg lukker. Ja, han tager sgu aldrig på arbejde. Han siger, han tager på arbejde. Wow. Virkelig, fordi jeg har godt nok skulle optage mange ting med ham, hvor jeg ikke kunne, fordi så tog han på arbejde. Ja, arbejde. Hvad er det, han gør? Han sidder på bodegaen, jo. Så han bare på bodega og drikker bajer? Ja. Hvad sagde du? Tak skal du have, Christian. Nu er der virkelig mange, der lige skriver til mig. Du er bare sådan
tandbums. Det er sgu rigtigt, der er en eller anden, der virkelig har set sig sur på mig. Og jo, men for at være en kontantbom, skal man have kontanter. Du bruger kun vise elektron. Jeg bruger sgu da ikke vise elektron. Hvor normalt viser. Når du har Mastercard. Hvad hedder det? Jeg har lige en nyhed for jer. Jeg kan altså ikke komme i seng. Hvorfor kan du ikke det? For jeg har fundet en undervandsby, som jeg ikke rigtig kan komme op i. Den her jo. Nej, men det gør ikke noget, fordi vi fandt ud af, at det faktisk måske var nok, at bare én hoppede i seng. Molle, vil du prøve det? Ja, det kan jeg godt. Fordi måske, hvis det virker, så er det sgu da GG. Men det kan selvfølgelig godt være, at det var fordi, vi kun var to på. Jeg ved det sgu ikke. Ja, den er bare sådan fadet ud til... Okay, vi har prøvet lige at drøje ned og hoppe i køjen også, så... jeg skal lige skynde mig... Jeg løber, hopper. Ej, jeg springer. Spring, Kalle! Åh, jeg er sæk nu. Lad os se, om den fatter det. Det vil jeg ikke gøre den det. Måske. Nej, det gør den ikke. Nej. Kan vi på en måde... Altså, vi kunne jo snyde det til dag, men det er jo imod regler. Det er bare være for forkert, ja. Det er en af de få regler, vi har herinde. Det er, at vi altså ikke må snyde. Jamen, jeg har ingen seng, jo. Nå, men altså, jeg har materiel, så du kan lave en seng. Jo. Der er også en ekstra seng, hvis der. Ja, så der er masser af muligheder. Men jeg kan jo ikke komme op herfra. Hvorfor kan du ikke det? Jeg er fanget. Er du blevet fanget? Ja. Åh nej, Christian. Jo. Skal der dog ske? Men nu går jeg ind i den her, det her tårn her. Nu er jeg ikke fanget mere. Jeg har fundet en Herobrine's Darkness. Herobrine's Darkness, oh. Og noget guld, Har du fundet guld? Og noget smite 4, 5, 6 og looting 2. Ja, der er mange gode og spændende enchants på de her forskellige ting. Der er også ret mange af de her enchants, som sådan er backfire på dig. Så når de bliver aktiveret, så får du en eller anden nederen ting. Og det finder du selv ud af efterhånden. Det har jeg ikke lyst til. Det er skønt. Jeg har for eksempel, tror jeg, jeg er så småt ved at have regnet ud nu, at jeg tror, jeg har min hjelm, som er super fed. Den giver mig plus hunger, så jeg mister... jeg tror, jeg mister, når jeg tager damage, så tror jeg, mister en hel masse hunger, faktisk. Så det går, jeg skulle overveje at skille mig af med det her armor, faktisk. Det gør jeg sgu lige. Det er jo ikke sådan sådan ganske normalt... Jeg har slet ikke noget armor, det er sgu sjovt. Har du den bedste gæsteseng over ved dig? Det har jeg, ja. Det har Molly, ja. Prøv, nu ved jeg ikke engang, hvor jeg er henne. Og jeg tror, det er den her vej. Fordi så tror jeg faktisk godt lige at bruge den. Hvor fanden blev min seng af? Nå, der er super. Jeg svømmer bare lidt langsomt her. Jeg har også næsten fået reddet min tårn ned nu. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Skal I høre det nyeste? Vi vil gerne høre det nyeste. Virkelig banebrydende. Ja, tak. Okay, er I klar? Ja. Ja. Nå. Ej, vent lige lidt. Nå. Nu er jeg klar. Okay. Her til efteråret, ikke? Yes. Ja. Yes. Der stopper jeg med at arbejde. Nå. Hvad skal du så? Jamen, så skal jeg have fundet noget andet, der er lidt tættere på. Og der er om dagen. Fordi Molle, han arbejder lige pt. På nathold ret langt væk fra, hvor han bor. Ja. Det kan jeg fandme godt forstå. Det er fandme også på tide, du tog dig sammen til at få kvittet det lort der. Yep. Hvorfor er det første efteråret, du kvitter? Er det, fordi du har opsigelser? Det er, fordi at jeg har sådan lidt ansvarsfuld stilling lige nu. Så jeg skal have gjort mig selv uafhængig, der hvor jeg sådan står og leder lige nu. Men har du ikke fundet noget nyt, så? Nej, det har jeg jo så over et halvt år til at finde, jo. Okay. Hvor er du henne, Molle? Du bor inde i det hus her. Der er mange mobs! Sådan. Jeg springer alt, hvad jeg kan for at komme over, men der er bare... Ja, du. Super. Creepers og skeletter og alt muligt ulækkert. Værsgo. Jeg er lige nødt til at få ryddet op i det her... Åh, Monster Inferno! Jeg skal nok pyre. Jeg pyrer nu. Jeg skal nok pyre også. Så er det bare Brian, vi venter på. Ja, men der er fucking monster overalt her! Så? Hvor fedt, det virkede!
Okay, super. Du har en trylleseng derovre, eller hvad sker der? Åbenbart. Mm. Ellers så skal der bare være to, når vi har men tre. Men det prøvede vi jo lige før. Ja, men jeg ved det ikke. Jeg har en tryllestav. Ej, det var jo præcis sådan. Skal du se den? Nej, jeg vil ikke se den. Ej, er du ved at bygge nu? Nej. Jeg prøver, jeg er lige nødt til at se, hvordan her den gør. Ikke på mig, Christian! Ja. Okay. Jeg ved det ikke. Og regeneration, nice, tak. Nej! Jeg hader det her spil. Hvorfor? Hvorfor springer den ikke? Det var lige det. Ja. Fedt, jeg har fået en pil! Og velkommen, mine damer og herrer, og velkommen, Brian, til det fantastiske show! Tusind tak, Christian, for velkomsten til det fantastiske show. På med pilen, pal. Eller på med pilen, det går ondt hele tiden, når jeg snakker. Au, for helvede. Værsgo, nu får pilen. Au, for satan. Lad være, jeg siger bare pilen. Så giv mig pilen. Pilen. Au, for fanden, lad være. Tag den her pil. Au, nej, det er hele tiden, når jeg siger pil. Pil. Au, nej, lad være. Hvorfor gør den det? Pil. Nej, lad være det. Killer. Hvad er det for noget magi? Det er magi med pil. Au, nej, nej, nej. Uakob. Christian, jeg tror, at du skal lade være med at sige det ord. Pil. Ja. Nu gør det ikke ondt mere. Må jeg låne noget mad, fordi jeg tror, jeg står... Jeg har lige et det sidste, fordi jeg stod også døde langsomt. Så tag den her. Så tag den her. Jeg gider ikke have den. Du kan også tage den her. Ja. Det. Ved jeg ikke. Tak. Jeg går og stjæler lidt herovre fra. Åh, den er onanalyseret. Mm. Onanalyseret? Analyseret. Der står anal. Nå, Christian, hvordan går det med din YouTube? Jo, tak fordi du spørger. Har du YouTube? Christian, hvordan går det med din YouTube? Det tror jeg, vi mange der gerne vil vide noget om. Det går rigtig godt, faktisk. Ja? Hvad laver du for tiden? Lige her i dag har jeg faktisk... det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvornår I sender det her op, men... I dag, altså hvor jeg snakker. Hvor vi optager den, ja. Ja, der har jeg lige lavet en ny, jeg tager billeder og video. Fedt. Ja. Altså, den bliver uploadet i dag, eller hvad? Eller den ligger der i dag. Den er klar. Fedt. Kan du ikke sige, hvad det er, den hedder? Fordi så kan man jo lige gå ind og se, så kan man se, hvad dag det er, vi faktisk optog. Den hedder Drastrup tager billeder 6. Det lyder frækt. Det er det ikke. Nå, men okay. Det bliver fint. Så det var rigtig godt. Hvis man kan lide det. Og de der, Christian tager billeder, eller Drastrup tager billeder, eller hvad nu er det? Jeg gider ikke at se den video, så jeg ved ikke noget. Okay. Men i hvert fald, hvad er det, det går ud på? Hvorfor er det, du laver sådan nogle videoer om at tage billeder? Er det ikke lidt kedeligt? Jo, det er det faktisk lidt. Men det er også meget spændende, fordi, hvad hedder det... Du har jo, altså at tage billeder bliver man aldrig færdig med, fordi man hele tiden udvikler sig og lærer rigtig meget. Og jeg har siddet rigtig, rigtig længe og kigget på en masse amerikanske folk. Men det er ligesom om, at os her i Danmark, når vi prøver at tage det koncept til os, ingen nævnt, ingen glemt, eller hvad man siger, af dem, der laver sådan nogle videoer, så gør de det meget med, du ved, så tryharder de for meget. Ja, altså i hvilken forstand? I både redigering og måden at forklare tingene på og sådan nogle ting. Det bliver for teknisk eller hvad? Ja. Okay. Så når jeg alligevel er ude og tager nogle billeder og sådan går og hygge mig, så kan jeg jo lige så godt bare... Ja. Forklare lidt om, hvordan det er. Måske give lidt inspiration til folk, der også starter med det. Og så den seneste, som er nu, var på baggrund af det, du lavede, Brian, med at man ikke behøver at have det dyreste udstyr til at lave YouTube, for eksempel. Ja. Og jeg er glad for, at du lader dig inspirere. Jamen, det skal man gøre. Jeg regner med, at checken kommer her en af dagene. Ja, men den, altså, men nu glemmer du lidt, at det er mig, der ligesom laver alle dine jokes. Jamen, det var dig, der fandt på, at jeg skulle sige det der. Ja, ja, og meget har du betalt for det? Oh god, nu gør han det der igen. Nu gør han det, som vi aftalte, han ikke skulle gøre. Ja, det er noget lort. Hvor meget har du betalt for det, spørger jeg lige. Ja. Kan man få kaninsteg? Du skal dø, kanin, nu. Jeg slår dig ihjel med korn. Kom nu her. Hvorfor skal altså altid være med at betale og alt muligt? Ja, Christian, det er altid noget med penge med dig. Kan man ikke bare... Hvad? Ja, yes, one man has to live. Jamen alligevel, derfor behøves du sgu da ikke sælge alt, hvad du ejer, mand.
Også de ting, du ikke ejer. Også jokes, altså. Du var da relativt glad for at få min snap her den anden dag. Jamen, det er også fordi, jeg gerne 50 for den. Jo, jo. Men det synes du da, det var da pengene værd. Nej, det synes jeg sgu ikke. Nej, jeg kan godt se. Også mest af alt, fordi jeg har en meta-snapchat, så jeg sender billeder af nøgne piger. Det er meget mærkeligt. Det skal du ikke sige, når jeg lige har sagt, at jeg har givet en 50'er for den, vel? Fanden er meta-snapchat? Jeg hælder det ikke. At det ikke er, at det er, altså... At det ikke er nøgne, eller hvad? Joken er, at hvis det var min Snapchat, skulle du have dick pics, ikke? Men, ja. Men jeg sender billeder af nøgne damer. Ja. Det er der, joken er. Det er joken, ja. Der er en joke der et sted. Der er en mega sjov joke lige der. Gud, jeg tror sgu tiden den har været gået. Ja. Hvad har I fået lavet? Jeg har slet ikke, jeg har slået to kyllinger, ellers ved at dø af sult. Det er det, jeg lige kunne. Men du har ikke filmet, har du? Så... Hvad? Du har ikke filmet, vel? Nej. Så gør det nok ikke noget. Nej, det gør det nok ikke noget. Åh nej. Hvad har du lavet så, Brian? Jeg har bygget på mit hus og fået revet den der. Jeg har fået revet mit tårn ned og fået bygget lidt på huset. Og så er jeg stået og kigget på en halvnøgen mand, som tog skade hver gang han sagde pil, hvilket jeg egentlig synes var meget, meget morsomt. Var det meget morsomt? Jeg synes, det var fabelagtigt sjovt, faktisk. Ja, selvfølgelig. Og der er jeg vil sådan få lavet lidt tag, begynde at stille og roligt og tage form her. Så det er nice. Ja, ja, ja. Stadigvæk meget masser arbejde endnu. Ja, ja, men det er jo lidt af det gode ved det her koncept, ikke? Det er, at vi kan jo trække den, indtil vi ikke gider mere, altså, så kan vi i og for sig reset mappet og putte nogle nye mods på, eller whatever, og så kan vi køre igen. Altså, det jeg kan godt lide det. Og det, altså, man behøver selv ikke reset mappet, man kunne også bare sådan flytte, jo. Ja, det kunne man også. Så kunne man måske lave sådan en tog, så kunne man måske lave sådan en togbane mellem alle de steder, vi... Ja, det kunne man også. Altså, men, Christian, hold nu kæft, jeg ved godt, det ikke gav mening, det jeg sagde. Vi kan jo trække den ud i det andeløse, simpelthen forholde alle vores seere for nar i flere timer. Nej, det er ikke det, jeg mener, din idiot. Det er jo faktisk det, vi kan gøre. Ja, det er fuldstændig rigtigt, siger Molle det. Det er jo faktisk en kæmpe tidsfælde her, hvor vi kan spille en masse ja. Og med det, så siger vi tak til den nøgne mand. Ja, tak til Christian, det var nok sidste gang, han var med. Ja, og ind til næste gang, hej. Ja, og fuck dig, Christian. Yeah.